Hej alle sammen, velkommen til dagens video. I dag der spiller vi ikke survival games. Vi spiller nemlig Chick SMP, som er ejet af mig over Hop. Så yes, det er vores server, som man kan søge i beskrivelsen. Okay, og vi er så tilbage, og det er sådan noget community noget, vi er i gang med, så folk kan sådan... Vi er i gang med at skaffe noget kul og sådan noget til det, men vi skal lige sådan fortælle lidt om det. Det her, det er der, hvor du spawner, og vi har sat det sådan tæt på vores hjem, fordi jeg fandt det her sted, hvor jeg skulle bo, og så siger vi bare... Og så løb jeg herover, og så fandt jeg det her, så synes jeg her, der skulle spawn skulle være. Ja, fordi det er sådan lidt en lille ø, og så er der også noget her, sådan lidt fladt andre. Ja. Og så kan man sådan lave en bro eller andet. Så havde vi så også valgt, at det skulle Chick, altså vi havde sådan begge to et navn, og... Det kunne I se i min episode 0, dengang den var op, men jeg har så slettet den video. Ja, men... Okay, og det var mit navn, der blev valgt, fordi... Ja. Eller Lucky, han åbnede så den der, og så valgte han... Og så valgte vi, at jeg skulle have kogen, og så... Det var sådan mest af alt, fordi vi ikke havde en SMP at spille på, og så manglede vi en SMP. Så yes, Nå. Men yes, vi har også den her ender chest, som jeg har fået lavet. Vi kan også godt lave lidt flere ender pulser. Nej, men dude, jeg tænkte, skal vi klikke den her, der hvor spawner? Nej, fordi spawn protection er på præcis noget. Au. Der er den ikke. Jo. Kan du smadre? Prøv lige vent. Prøv lige vent. Sæt den igen. Okay. Ja, vi vender tilbage lige om lidt, når vi lige har fået ordnet det her. Så det tager lige 2 sekunder. Hvad mener du? Det er jo... Jeg sætter den bare lige præcis. Prøv lige smadre nu, og som du kan. Nå, okay. Bare sæt den der nu. Jeg skal lige gøre sådan her. Det hvis jeg kommer til at lægge lidt for meget. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Okay. Yes. Så har vi lige fået fikset det. Og skal vi sætte den chest nu? Ja. Book! Der kommer faktisk lys af det, sjovt nok. Sæt lige en tustand. Ja, jeg putter lige nogle af de ting i. Her. Det der. Ikke den der. Okay, godt nok. Jeg tror lige, vi skal ned til vores hjem og vise det. Yes, det her det er Netherhuben. Netherhuben. Den her bane. Og det der, det har vi smadret for at lave gangene. Også det der. Og så det her, det er vejen ned til vores hus. Og selvfølgelig, hvis der er noget, der skal bruge det her, så bygger man selvfølgelig bare ud her. Ja. Sådan ud. Ja. Jeg skal lidt tilbage. Nej, Lucky, vi bare sådan brødre med de der brødre. Nej. Og så har jeg lige lavet den her farm. Og det her, det er så min, fordi jeg fandt sådan en skeleton og spawner. Og så var der et name-tag og nogle sadler i. Så tænkte jeg kan lige så godt bare navngive min hest, hvor jeg har på Donkey Kong. Og så har jeg skidt den en Iron Horse Armor. Ja, jeg har ikke nogen hest endnu, men jeg har fået en sadler Hop, fordi jeg gav ham et eller andet. Ja, og så fandt jeg også. Og så det her Lucky. Ja, mig og Lucky har bygget det. Altså han har skaffet slimesne og det der, og så har jeg lavet bare rest. Vi har en slime block tilbage. Slime-block? Nej, en slimeball. Nå, godt nok. Vi skal lige bruge... Jeg låner lige noget af det der sugarcane, så vi kan lave en bør, og så... Så skal vi nemlig lave et enchantment table. Og jeg tænkte på, at jeg også måske kunne lave noget i den her episode. Sådan noget som måske en skeleton farm. Jeg ved ikke. Min episode kommer ikke til at være specielt langt. Det kommer til at være sådan cirka 10 minutter. Min kommer nok til... Jeg ved ikke, jeg kommer nok lidt i det, sådan kan komme sådan... Jeg plejer at lave den 10 nej. Jeg plejer at lave den sådan 20, måske. Så jeg skal nå at lave noget i den. Hov, det skulle da fail det her. Jeg kunne lige overhugge et stykke træ, så vi kan lave en jukebox. Der er en, vi skal lige bruge... Jeg bruger lige en dia på en jukebox, dude. Ja. Og jeg har været med mine i dag. Jeg har skaffet alt i alt 23 diamanter. Og jeg stripminer ikke engang. Jeg cavede bare mest, og så skaffede jeg det bare. Sådan på 0,5. Ja, sådan der. Og så skal vi lige... Nej, så skal jeg lige til spawn igen, men... Så bliver det der, jeg kommer til at lave det. Jeg har obsidian derovre. Okay. Og så laver jeg lige jukeboxen. Sådan. Sådan. Ja, det bliver lidt fucked up i sådan noget, men husk nu, hvis kravene for at komme ind, det er 20 subscribers. Hvis du ikke har 20 subscribers, så kan du desværre ikke komme ind. Medmindre du har en anden aftale med nogle af os herinde. Med mig eller Hop. Eller hvis du er blevet inviteret herinde. Ja, tror jeg sætter jukeboxen der. Ja! Så yes, der chill. Fuck, det er chill det her. Vi skal bruge det der en diamant. Jeg bruger lige en diamant på det. Der.
Nice. Så har jeg i hvert fald lavet jukeboxen nu. Men det jeg så tænker over, det er, at jeg lige hurtigt finder Nå koordinater. nej, det er ikke sådan. Det er jo en der. Det er kun én bog, jeg skal bruge, og 2 Jeg diamanter. finder lige hurtigt koordinaterne til skeleton spawneren. Det tager bare lige 2 sekunder. Jeg har nemlig skrevet ned her et sted. Den står... Nej. Men yes. Der spawner koordinater. Vi kommer egentlig... Det, ja. Okay, minus 2, 9. Jeg skrev lige her. Sådan her. Fuck, Men jeg ser det er episode 1, så jeg tænker egentlig ikke, den skal rigtig være længere. Fordi Ej, det tror jeg heller ikke. så vil jeg egentlig bare stoppe den, og så ses vi i næste episode. Hvis vi kan komme op på 8 likes, så vil Ja, jeg blive mig bare 2. så vil jeg blive super, super glad. Og der, i den her episode, der er link til alle, som er inde lige nu, nede i beskrivelsen. Så kan man tjekke dem alle sammen ud. Det er alle sammen nogen, der kan finde ud af over YouTube, fordi der er ikke nogen, der har brugt den søgningsskema endnu. Så det kan være, at du er den første, men det kan også være, at du er nummer 2 eller 3 eller sådan noget. Men 8 likes, og så husk at kommentere og give et like i videoen. Altså, der er stor chance for at komme ind på serveren, fordi vi er så få her i starten, så... Dog, hvis I ikke laver særlig godt YouTube, synes vi. Og så kommer du heller ikke ind, men der er sådan... Men der er sådan en pænt stor chance for at komme ind, så... Ja. Og hvis vi kunne komme op og love like, så ville jeg blive rigtig glad, og husk nu også at kommentere det. I fatter ikke, hvor glad det gør en, hvis I kommenterer. Vi ses. Hej.